og velkommen til denne her video. Lige nu er Malla 4 års Holly, det er lørdag, og Thomas og jeg er ved at lave om på Sofias værelse. Og jeg skal gå ind og optage værelset nu, så jeg kan se, hvordan det ser ud, og så skal I se det bagefter. Hun skal have nye møbler derinde, det skal laves helt om derinde. Men en anden ting, det er, at vi blev inviteret over til Malles klasse på Amalie Skole, for at holde foredrag om, hvordan det er at være berømt YouTuber. Og vi har også næsten 100 millioner visninger på vores YouTube-kanal. Så det er jo helt vildt. Og tusind tak til alle jer, der ser vores videoer. Uden ja, har vi jo ikke haft 100 millioner visninger. Men det viser bare, hvor mange der ser vores videoer. Og det er rigtig dejligt. Det gør bare, at man har lyst til at lave endnu flere videoer. Men da vi blev spurgt om fra Amalies lærer af, da Amalies lærer spurgte os, hedder det, og vi ville overholde foredrag på skolen her på mandag, så skulle vi lige høre Malle først, hvordan hun havde det med det, inden vi ville sige ja. Og Malle har det heldigvis helt fint med det. Og vi skal holde foredrag i deres dansk team, så de har snakket om her, inden de gik på weekend, hvilke spørgsmål de skulle stille os. Så det bliver rigtig stort og sjovt at få lov at komme over i Malles klasse. De er næsten 30 elever i klassen. Selvfølgelig bliver det under coronaregler med mundbind og alt det her. Men det bliver spændende at få lov at komme over og fortælle, hvordan det er at være YouTuber. Og ja. Og en anden ting er, det er lige at ringe på døren. Det er sådan en helt anden ting. Jeg var faktisk ved at begynde at græde bagefter. Så nu skal jeg lige lytte godt efter. Men der stod en pige ude foran døren. Jeg har aldrig set hende før. Jeg ved ikke, hvor gammel hun er. Hun havde togskinner på, så hun har nok været 12, 13, 14 år. Måske 13, 14 år. Og hun startede med at sige, hej, jeg bor i Ølstykke, jeg er faret vildt, og jeg kan ikke finde hjem. Og jeg stod sådan lidt, nå, og jeg tænkte, Ølstykke ligger da et godt stykke væk. Eller, jeg ved ikke, hun siger, hun er gået for Ølstykke. Jeg tror altså, det tager 2 timer, hvis du skal gå til Ølstykke. Jeg ved det ikke, vi har kun kørt i bil til Ølstykke. Og der tror jeg, det har taget, det ved jeg ikke, kvarter at køre til et stykke, 10 minutter. Det tager jo nok meget længere tid at gå, det gør det jo. Så der er et stykke at gå. Jeg ved ikke lige, hvor lang tid det tager at gå, men i hvert fald en time tager det at gå, måske endda 2 timer. Og jeg var sådan helt, hvad jeg skulle sige til den her pige, men så siger hun selv lige bagefter, men er du ikke Sanne for Samuel Family? Og så sagde jeg jo, og så tænker jeg, så kunne hun jo ikke have været far helt vildt og bare lige tilfældig valgt vores hus. Hun har også gået ind, fordi hun direkte valgte at gå efter os. Og det er jo også rigtig rørende, fordi der er så langt at gå for Ølstykke til Jylling. I kan selv gå ind på Google Maps og se det. Og hun har måske ikke været mere end 13-14 år højst. Og så siger jeg, gud, kan du ikke finde hjem? Og jeg var lidt i tur, man skulle tilbyde at køre hende hjem tilbage til Ølstykke, men jeg kender hende jo ikke, og jeg passer også lidt på de coronatider. Der er jo forskel på at foredrag på et skole, hvor der er mega afstand og mundbind, og så sidde i bil sammen med en, man ikke kender, og... Så det, jeg vidste slet ikke, hvad jeg skulle gøre. Jeg sagde, kan vi ikke ringe efter dine forældre? Og så sagde hun, jo, men jeg har dem også på min mobil og sådan noget. Så tænker jeg, så er hun jo okay. Fordi ellers ville jeg have prøvet at finde ud af et eller andet for hende. Jeg var rigtig ked af at se, at hun stod der. Og jeg synes også, hun så lidt ked af det ud. Jeg synes, hvor græder du? Så siger hun nej. Men hun virker også måske lidt nervøs. Hendes hånd ryster lidt. Det kan også være, hun bare var nervøs for at gå ind til os. Men så siger hun, jeg har nogle sten til Sofia, og det var simpelthen så sødt, så har hun 3 sten i sin lomme til Sofia. Og så spurgte hun, så må jeg få et billede med os, og så sagde jeg, ja, men jeg ved ikke, hvordan vi gør i forhold til corona, så går vi jo altså ikke så tæt på nogen, men jamen, det var okay, men hvis bare hun kunne få et billede, så er mig og Thomas. Så hun stod med afstand til os, og fik så et billede af os. Og jeg sagde, tusind tak for stenene, jeg skulle nok give Sofia, men så gik hun. Og jeg blev rigtig rørt, og alligevel sagde til Thomas, at jeg først ville lige være græde, fordi ja, og hun har gået 2 timer bare for at prøve at finde vores hus. Og jeg fik faktisk lidt dårligt samvittighed, at vi ikke har kørt hende tilbage, at hun skulle gå måske 2 timer tilbage, men som Thomas sagde, hun har jo nogle forældre, hun lige kan ringe til. Hun er jo ikke alene, hun har sin mobil på sig, og du spurgte jo også, om hun kunne ringe til sine forældre, det kunne hun jo godt, så jeg prøvede at slippe det. Og jeg blev bare lidt ked af det på hendes vejen, jeg synes ikke nogen skulle gå så langt. Altså, for at besøge os, det synes jeg ikke. Der er virkelig langt til et stykke. Nå, anyway, vejret er godt, og hun har nok gået, at hun vil gå en lang tur. Så jeg blev glad for stenene, dem vil jeg give Sofia, og nu skal I lige ind og se Sofias værelse, inden vi laver om på det. Og her kan I se de her sten, den her pige kom med. 3 sten, hun havde fundet til Sofia, som jeg tog imod. Det er jo rigtig, rigtig sødt. I får lov at se Sofias værelse med roet og det hele. Så I kan se, det bliver lavet op.
Her står sengen. Husk rigtig godt efter, at sengen står her i den her side ved skabet. Fordi herover kommer der nu skrivebord, og sengen bliver rykket herover. Og hun skal slet ikke have det møbel mere. Hun skal slet ikke have sit skrivebord mere. Så ja, alt det derover kommer væk. Sengen kommer derover, en ny kommode kommer derover. Og her skal hun have et kæmpe langt skrivebord. Hun får faktisk mit Riviera Maison skrivebord for soveværelset. Ja, det er ikke altid at give mit Riviera Maison væk, men det får Sofia faktisk. Fordi hun er så kreativ, og fordi hun elsker at sidde ved sit skrivebord. Og tit står hendes veninder jo ved siden af her. Der er kun plads til en stol, så de står ved siden af. Og nu kan hun have to stole og sidde med sine veninder op ad et langt skrivebord. Så det er meningen, Thomas er ved at skrue ben og skrivebord, fordi det kan man ikke bære ind, hvis ikke man skiller det ad. Jeg skal rydde op, gjort rent i hele værelset og lave op. Så nu får I, nu drejer jeg kameraet stille, så I kan huske det, og så skal I se det, når det laver helt om. Så bliver det sådan en slags før- og efterbilleder. Det er altid sjovt at se, når andre laver før- og efterbilleder. Så er vi i fuld gang, og jeg vil altså sige, at jeg er virkelig glad for, at jeg har Thomas. Altså, jeg altså ikke overlever at tømme det værelse der. Og Thomas... Hej. Er du happy for, at din kone sætter dig i arbejde? Jeg er glad for, at det er en god idé, ja. Jamen, Sofia bliver også så glad. Det skal lige støves hus lidt, og sådan. Nu er vi nået så langt. Jeg håber, det kommer op der. Ej, det gør hun da. Det gør hun da, helt bestemt. Ja. Hold da op, klokken er 15.30, og det er faktisk mega hårdt at rykke alle møbler ud og skal støvsuge og gøre rent. Og det er godt, jeg har Thomas, men jeg kan se, at Sofias dyr er vokset, men desværre har hun kun ét dyr tilbage i sit akvarie. Men jeg prøver lige at vise jer det, og så prøver jeg at give dyret noget mad. Fia har kun ét dyr tilbage i sit akvarie. Jeg håber, I kan se det. Jeg skal lige se, hvor det blev. Jeg prøver lige at give den noget mad, så kan I bedre se den. Den skal jo kun have en teske af det her mad. Men hun er heldigvis en tilbage, og der ligger en lille ske her. Så har jeg hældt maden i. Så nu er jeg godt nok spændt på, om dyret kommer op for at spise. I kan se det grønne her. Det er maden, jeg lige har puttet i. Og Thomas viste mig det før. Det er faktisk 1 cm dyr nu. Jeg kan ikke lige se det. Det kan være, det er nede på bunden lige nu, men jeg optager, hvis jeg kan se det på et tidspunkt. Det bliver ret stort. Man kan i hvert fald godt se dyr nu. Det ligner sådan et dyr der. Ja. Wow, hvor er du noget langt, skat. Har du fået alle skufferne ud? Der må altså være noget, vi kan give gratis væk på DBA. Jeg synes, Sofia har så mange ting, Thomas. Lidt for mange ting. Ja. Altså, alle hendes skuffer er også med fyldt op. Og det eneste, de gider lege med, det er fidges lige for tiden, ikke? Ja. Fidges, det er bare det der ind. Det hjælper på det. Hårdt arbejde. Hårdt arbejde. Siger jeg, Thomas retter rundt med møblerne. Og så får jeg støvs ud bagefter. Så jeg vil lave en kop kaffe til Thomas. Han gør så meget. Og, det er lækkert. Hvad siger du? Har du fået noget mig? Har du fået en heksenæs? Ja. Jamen, hvad du ikke kan finde inde på det værelse der, det er utroligt. Ja. Jeg synes, vi skal give noget gratis okay, væk på DBA. Ja. Ja. Nå, jeg laver kaffe, når du er så sød og gør så meget. Tak. Nå, kan du se Sofias dyr? Ja, ja. Jeg kan også sætte fingeren bagved. Ja. Den er sikker her. Der. Kan man se den? Prøv lige at zoome ind. Ja, den er meget lille. Ja, nu svømmer den ned. Følger den med fingeren? Ja. Ja. Nu kommer den ud til glasset her. Ja, nu svømmer den ned bagved alt det der. Men man kan godt se den nu. Ja. Den bliver sød. Det er godt, hun i hvert fald har en tilbage. Den er omkring 5 mm, jeg tror, jeg tænker nu. Og nu svømmer den lidt opad. Gør den? Måske kan man se den her oppe på den side her. Jeg kan ikke se den endnu. Og den er lige bagved min finger her. Ja. Kan du se den? Ja, nu kan jeg se den, Thomas. Ja. Den er lige der. Prøv at stå helt stille. Ja. Den er der. Ja, jeg zoomer lige ind. Mm. Det er sådan en lille hvid plet. Det ligner sådan lidt en reje, eller? Ja, jeg prøver lige igen. Nej, nu kan jeg ikke, men den var hvid. Den er lige der. Jeg prøver lige igen. Prøv lige at pege på den. Den er lige over min finger. Prøv at flytte fingrene, for jeg kan ikke se den. Og nu kan jeg ikke se den. Nå, jeg har set den.
Jeg tror faktisk, vi slutter videoen af for nu, og så kommer der en, når vi har lavet værelset flot, og Sofia kommer hjem og ser værelset. Så tak fordi I så med. Følg endelig med og hold øje med kanalen, når der kommer en, og værelset er helt pænt, og Sofia kommer hjem og bliver overrasket. Tak fordi I så med. Husk at abonnere og give videoen et like, så laver vi mange flere videoer til jer. Og tusind tak for, at vi snart runder 100 millioner visninger her på kanalen. Det er helt vildt. Så tusind tak af hjertet til alle jer, der ser vores video, alle jer, der støtter os, alle de fans, vi har på Instagram, som vi altid følger tilbage for at vise vores tak. Ja, mange tak i hvert fald. Og have en rigtig dejlig dag. Vejret er også smukt udenfor.